Her får du et hyggeligt liljehus beliggende på en ugeneret grund tæt ved vand og havn i Bønderup. Huset fremstår pænt og velholdt og er løbende blevet fornyet og forbedret af de nuværende ejere. Bønderup er især kendt for sit hyggelige havnemiljø, den børnevenlige badestrand samt den skønne kuperede natur. Djurslands mange attraktioner er desuden inden for nem rækkevidde. Huset indeholder entré, hyggelige køkken og stue i ét med brændeovn og direkte udgang til en sydvendt terrasse. Der er tre værelser samt badeværelse med bruser. Hertil integreret udhus. Kontakt ejendomsmæglerfirmaet John Fransen for at høre nærmere.